Det ligger nok lidt i mit gen, det der med at være hjælpsom og sørge for, at folk de, synes, de får en god behandling, og jeg kan se, at de kommer videre i systemet. På et tidspunkt, der besluttede man sig jo, at der var én indgang for borgeren, og derfor oprettede man jo borgerservicebutikkerne i forbindelse med kommunesammenlægningen. Og så efterhånden, så er der kommet mere og mere digitalisering, der gør, at borgerne ikke længere skal komme. Det er gået fra nærkontakt til afstand. Man føler ikke rigtigt, at man hjælper en borger, når man skriver små, korte mails. Det synes jeg, at den der kontakt, den har jeg mistet. Den savner jeg. Altså. Det der med, at man føler, at man har hjulpet dem. Og der bliver ved med at komme nye ting, der skal digitaliseres. Og der må man bare være med på beatet, hvis man synes. Og det har jeg lyst til. Jeg vil gerne være med, men jeg savner nærkontakten. Thank you.